Har du set de der... Nå, skal jeg tænke. Har du set de der Sennheiser hørebøffer, der plejer at ligge herovre? Er nogen, der har snuppet dem, eller hvad? Det ved jeg da. Der plejer at ligge sådan nogle Sennheiser nogen. Jeg ved det ikke. Dem havde jeg faktisk tænkt mig, at jeg skulle købe. Der er jo teknikudsalg, jo. Alt skal jo sælges. Alt skal væk. Jeg ser bare lidt varm på de der Sennheiser. Britta Nielsen sidder rolig med sin højre hånd under hagen og følger til synligheden opmærksom med i anklagerens gennemgang af de kontrolprocedurer i Socialministeriet, som hun har tiltalt for at have omgået gennem 25 år. Wow. Hun sidder med hånden under hagen. Mm. Det er godt, vi har BT på pletten, for ellers så ville vi jo ikke ane, hvordan hænderne var placeret. Hun er også blevet tyk igen. Det klæder heller ikke folk. Hvad laver du? Jeg tør mig lige skraldespanden, så jeg kan få den. Jeg vil gerne have den her skraldespand. Hvorfor i alverden vil du have den skraldespand? Ja, fordi den har jo stået herinde i alle de år, vi har sendt. Jeg vil have den som minde. Hvordan skraldespand som minde? Ja, hvorfor ikke? Fordi den skraldespand. Ja, det er jo en papirkurv, ikke? Altså, alle har der brug for en papirkurv på... Vil du være venlig at stille den tilbage igen? Nej, jeg ved det ikke. Jeg vil da have den. Af alle de fede ting, der er herinde. Prøv at høre her. Jeg vil ikke arbejde. Du skal heller ikke gå og klunse. Hvad er det for noget? Er det dig, der har taget Sennheiser-hørebøfferne? Jeg har ikke taget noget. Jeg har ikke taget noget. Der er nogen, der har taget dem i hvert fald. I sidste uge, der mistede jeg minen, og så... Så du har taget dem? Jeg ved ikke lige, om det er dem, men jeg har taget nogen. I hvert fald. Jamen, sådan går det altså ikke. Altså, man skal tage de ting, man gerne vil have, så skal man sætte en markat på, og så kan man skrive, at man er interesseret i at købe dem. Det er sådan, det fungerer. Hvad var det for den der træstuppen. Hvad? Er der nogen, der har sat sig på den her træstup? Den har jo holdt døren. Altså, den har holdt døren åben for alle de gæster, der er kommet her ind i det her studie nogensinde. Den har været her lige fra day one, træstuppen. Det er en træstup? Ja. Også den træstup, du har. Du har den til dine fødder. Hvad? Den under bordet. Den synes jeg, du skal have. Så tager jeg den her. Jeg vil sgu da ikke have en træstup. Jeg har set en træstup masser af gange. Hvad er nu det her? Hassan Preisler. Jeg har en satser på den. Så man skal sætte markat på. For kan du ikke bare tage det? Kan han ikke bare gøre, ligesom Perker altid gør, stille sig ud på en genbrugsplads, indtil der falder et eller andet af? Hvis der kommer over 10 post-it på, så skal den på auktion. Det er så skal du... Jeg skal bare have den mikrofon, jeg læser nyhederne i. Hvad er det, mikrofonen? Ja, den, som jeg læser mine nyheder i. Den skal jeg... Det er jeg fra alle steder. Jeg nogensinde har læst nyheder op, eller været live igennem som korrespondent. Der har jeg altid fået mikrofonen, når jeg var færdig. Det skal være min. Ja, det tror jeg er fair. Ja, det er ikke sådan, det fungerer. Så skal du sætte en post-it på den. Sådan er det bare. Sådan er reglerne. Sådan har det altid været der, hvor jeg har været. Put a post-it on it, ikke? Altså, med de der post-it. Man kan jo tage den der post-it af igen. Virker jo ikke. Nej, men sådan spiller klaveret jo ikke, altså. Skal jeg se en gang. Jeg skal i hvert fald have den her gæstemikrofon. Den sætter jeg mig på. Du må også bare tage... Tastaturet. Kan du lige sætte den over på tastaturet? Du skal da ikke have tastatur. Det er møgbeskidt. Der sidder alle mulige fedtede værter og tastet løs på det her. Det er jo bare som et minde. Ellers skal det jo bare smides ud. Nej, det er patetisk, det der. Jeg tager skærmen i hvert fald. Som John Fowles siger, nogle gange er det vulgært at ville vende tilbage. Hvad er det nu det? Det er Sofie Ry. Den er altså røget ned, den her postet. Så tæller den ikke. Er vi ikke enige om det? Den tæller simpelthen ikke som et kling. Det gør den ikke. Hvad er det, du gør? Jamen, den ryger ud, fordi hun har ikke sat den ordentligt fast. Den er røget ned, så kan vi jo ikke vide, om det er der, den har siddet. Men vi kan ikke vide, om den har siddet på den computerskærm. Det kan vi jo ikke vide. Du kan ikke både købe ideen om, at man sætter post-its på, og det gælder, og så fjerne andres post-its. Det er ens eget ansvar at sætte den på forsvarligt. Så må den regel være. Hvad hvis din falder af? Men det gør den ikke, for jeg sætter den på meget, meget, meget forsvarligt. Men point taken, jeg skal lige have noget tape. Den der skubpude, du sidder på. Kan du lige lette den ene balle der, så... Jamen altså... Den kommer der en post-it på, det gør Hun altså. har gjort opmærksom på et kæmpe samfundsproblem. Satspuljemidlerne. Hun har været en af de få mennesker, som nu har gjort, at alle taler om, at... Hvad laver du? Gud! Klokken. Det er Huxis. Der er ikke en eneste post-it på. Men det må da være Huxis. Det er der ham, der dænger med den. Jeg tror altså, den tilhører 24/7. Det er ikke en, han har haft med privat.
Der kommer en post-it på. If you like it, put a poster on it. Nu stiller du dig simpelthen herover. Jeg bliver sindssyg af at se sådan en skrivebordstomat gå rundt og forsøge at klunse alt, hvad der kan klunses kan. Så går jeg. Nu hen ved døren. Hvad skal du mere? Pakke en lille rød kuffert med 2 appelsiner og en banan. Ved du hvad? Jeg ved udmærket godt, at du er eneste, du har tænkt dig. Det værste, du kan gøre, det er at gå ned på vejen, og så gå hen for enden af vejen. Jeg går nu, Kirsten. Du kan godt trække det tilbage, det der med den dumme skrivebordstomat. Så lad være med at opføre dig som skrivebordstomat. Det gør det heller ikke. En skrivebordstomat går da ikke rundt og løfter på ting. Det kan den jo ikke. Der er nok ikke nogen tommelfinger for helvede. Du ved jo godt, hvad en skrivebordstomat er. Det er sådan en rigtig sjasket en, som ikke engang kan finde... Jeg skrider. Jeg går. Okay, fint. Okay. Se, nu står han der, han og kigger. Ej, var det dumt. Kigger han ind ad vinduet? Ja, han står jo og kigger, fordi... Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Det kan du jo godt, ellers så vil du ikke svare på det. Jeg kan jo se, at din mund bevæger sig, ikke? Jamen, du svarer jo på indholdet af det, jeg siger. Jeg kan da regne ud, at jeg skal svare, for fanden. Din mund bevæger sig jo. Vi har jo en samtale. Det har vi da ikke. Altså, hvad er det for noget vrøvl? Nu stiller du de ting tilbage. Det er simpelthen for uværdigt. Det er for uværdigt. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Simon Emil Amitsbøl Bille og Christina Egelund har tænkt sig at lave et nyt parti. Nå. Jeg kommer lige ind, Kirsten. Hvad er det for et parti? Liberalt Centrum. Hvad snakker jeg om? Var det ikke det, Lars Løkke ville starte? Nå. Liberalt Centrum? Hvem er det, der vil starte det parti? Nå. Så er du til pause igen. Står du og klør dig selv i røven? Nej. Hvad laver du så? Jeg skulle til at have min stol. Jeg skulle til at trække min stol over. Sådan. Ja, hvad fanden er det? Hvorfor stod der, hvorfor er der en gul post-it, hvor der står Nina på min stol? Hvad? Der er en post-it med dit navn på. På min stol. Ja. Det kan du sgu da ikke. Det er en lækker stol, den blev glad for, Nina. Ja, jeg tænkte, den har jeg jo altid siddet på. Cognac-farvet læder, jeg elsker det. Jeg synes, det er en af de flotteste farver, læder kan få. Du kan jo tage en anden stol. Jamen, det skal være den her jo. Det er jo min stol. Jamen, lige den der, den har jeg også lige fået. Jeg sætter den på en af de andre her. Du får den her i stedet for. Det her, det er altså min stol. Rasmus. Jamen, sådan er det. Nu går du imod dine egne principper, ikke? Nej, mit princip er det, at hvis man har noget, som man har brugt fast... Så man skulle fandme tro, at du var liberal, du. Hvis man har noget, man har brugt fast, helt klart, så man kan sige... Så man kan gå ud på gang og sige, er det ikke rigtigt, at jeg altid har siddet på den her stol? Så hvorfor sætter du sådan post-it på gæstemikrofonen? Jamen, den er der jo ikke nogen, der har brugt fast. Men der har været faste gæster, men det er jo medarbejdere, der får lov til at byde ind på ting. Mm-hmm. Der er jo ikke nogen faste værter, der har talt ind i den her gæstemikrofon. Det er jo kun gæster. Så den må jeg gerne sætte mig på. Men den her stol... Jeg synes, du skal tage den der seddel, og så sætte den tilbage på den. Nej, den her stol. Eller også er der ikke regler. Vil du følge de regler, eller vil du ikke følge reglerne? Jamen, jeg følger de regler. Det er mig, der følger reglerne. Ikke, fordi når lukker brænder, så gør du ikke. Det gør jeg da. Det gør du ikke. Så laver du reglerne om til din fordel. Så siger du, når lige det princip, som jeg lige stod og sagde for 2 sekunder siden, det gælder så ikke mere, fordi at ellers så kommer der til at ske noget, som jeg helst ikke vil kommer til at ske. I har ikke hørt alle reglerne, det er derfor. Hvad er det der for noget røvl? Der er der åbenbart været et fuldstændig fast. Du kommer herind, og så siger du til mig, der er det her system med de her post-it-sedler, det er det, de spiller efter. Arbejder efter. Som alle arbejder efter. Og nu brænder lokummet, nu kan du ikke få det, du gerne vil have. Og så tager du den post-it-seddel af. Det er en tillægsregel, at hvis der er noget, man har brugt fast igennem alle årene, så må man selvfølgelig gerne godt, jeg ikke spiller ludo med dig. Det lyder da simpelthen så forfærdeligt. Så sagde vi lige, at hvis jeg sad under en ventilator, så må jeg få et ekstra terningslag. Føj for satan. Enten er der regler, eller også er der ikke regler. Vi har jo ikke regler for det rene rod. Det er ikke rod. Det er sgu da noget rod. Det er et kæmpe rod. Du bliver nødt til at beslutte det er noget forbandet svineri. Du får en cognac-farvet stol. Den er lige der, Nina. Den stol må du gerne sætte dig på. Nu er det den anden, jeg har sat min seddel på. Jamen, jeg vil ikke have en af de andre stole. Jeg vil have den her stol. Jamen, det er jo så dit problem. Det er jo dit problem, at du ikke vil have de stole nu. Men prøv at høre så her. Må du vente. Hvis der kun er 2 post-it-sedler på, og det står mellem mig og dig, så er det mig, der får den. Så er det mig, der får den, fordi jeg sidder på den flest gange. Nina kan jo godt have sat 2 post-it-sedler på. Hun kan jo godt have både ejerskab over den ene og ejerskab over den anden.
Nej, hun kan kun have Nu vil du fratage hende det. Nu vil du fratage hende ejerskabet over den ene. Overhovedet ikke, men hun kan kun have ejerskabet over... Hvem er du til at bestemme det? Jeg har Rasmus Broen. Og på hvilken baggrund må man så forstå, at din store viden, den drages ind i den her sammenhæng? Er du ekspert i stole? Jeg er ekspert i at være redaktør her, og jeg ved, over de stole? Skal du fælde dom over stolene? Jeg kigger der på stolene og ser, at det her er en stol, som jeg har siddet på, at det her er stol, på, som jeg aldrig har siddet på. Den er lidt mere brun end den der stol. Hvorfor går du overhovedet ind og blander dig i det her? Fordi jeg er reglernes forsvarer. Reglernes forsvar. Ja, det kan jeg love dig for. Klart, ja. Regelridderen. Jeg kunne have sagt regelrytter, men det gjorde jeg ikke, fordi der er negative konnotationer i det ord, som jeg ikke bryder mig om. Men sådan er verden i dag. Vi kan være pisse ligeglade. Der er ikke en skid, som er noget som helst. Det skal vi alle sammen følge, og vi sværger til det, og det ene og det andet. Men nu er der lige et problem, vi ikke lige kan løse. Skid hul i det. Jamen, altså, og det sker hurtigere. Vi kan jo godt løse det, hvis jeg får lov til at... det er jo en nødsituation for fanden, Kirsten. Kan du ikke se det? Hvis du bare får din vilje, så passer det jo nok. Så passer regler. Så er de regler nok været gode nok, ikke? Men nu har vi jo ikke tid til det her demokrati Nej, fordi vi står i en situation, hvor vi lukker på torsdag, og vi skal simpelthen have løst alle de her problemer, hvem der skal have hvad. Og derfor er jeg nødt til at gå ind og sætte mig på... Den vil du gerne have lov til at stå for. Ja, altså... Meget belejligt. Meget belejligt, må man sige. Der sige. er ikke nogen, der har noget imod, at jeg står for det. Jeg har. Ja, du har. Og jeg har. Det er 2. Det er det faktisk, ja. Ja. Mod 1. Ja, i det her lokale. Men lad os da prøve at udvide den lidt. Og så gå ind på nyhedsredaktionen. Lad os gå ind og tale med Mads og Michael. Så finder du bare dem, der ikke er interesseret i at få de stoler alligevel. Og så siger du, der er den her disput. Men hvis jeg så kan jeg lige hjælpe dig med det. Så sætter jeg en gul post-it og håndhæver det for dig. For satan, du. Fy for helvede, hvor det. Jeg brækker mig over det. Jeg brækker mig simpelthen over det, kan jeg godt fortælle dig. Så fint nok, Nina, så får du din post-it over på den her, men den kommer til at sidde under min. Nej, vent lidt. Nej, jeg sætter min inderst, fordi så på et tidspunkt så... For din egen skyld, altså, så synes jeg bare, at du skal... Det samme med den ansigtsgenkendelse. Det er præcis det samme. Hvad sagde jeg for en... Jeg sagde for en uge siden. Så de kameraer, de kommer op med et eneste formål, og det er at lave ansigtsgenkendelse. Det handler ikke kun om ansigtet. Ansigtet kan du få sådan en plexiglasmaske ned for Hongkong til på. Men også ens gangart, det kommer de også til. Det er faktisk det sværeste at snyde. Hvordan man går. Okay. Så nu har jeg fået lavet flere forskellige indlæg i min sko, sådan så jeg kan komme til at humme og en pukkel. Du har købt en pukkel? Jeg har også købt en pukkel, som jeg kan tage på. Ja, man kan ikke være forfængelig i sådan et samfund her. Så man skal til at klæde sig ud for at gå på gaden? Eller ja, men du kan ikke bare klæde dig ud. Du bliver også nødt til at tage nogle nye indlæg i, for ellers tænker de genkender på den måde, du går på. Og du går på en særlig sanset måde, som en rigtig skrivebordskartoffel, der kommer gående der. Jeg har ikke noget problem med, at du kalder mig skrivebordskartoffel. Nå, og jeg mener skrivebordstomat. Seriøst, mener du? Skal vi ned den her vej igen? Det ved jeg ikke. Skal du helt ned for anden gang igen, eller hvad? Jeg holder nyheder lige om lidt, så ved jeg, at du kommer kravlende tilbage. Prøv at høre, det der ansigtsgenkendelsespis der. Altså, jeg kan ikke forstå, hvad problemet er. Man har ikke noget at frygte, hvis man ikke går rundt og... Prik din bukser ned og viser sit røvhulshul. Hvorfor skulle det? Du har jo ikke noget skjult. Hvad interesser har du i at se mit... Jeg vil bare gerne se det. Jeg vil bare lige gerne se, om der skulle være noget... Jo, men kokain op i det. Der er jo ikke nogen, men det er der vel ikke? Der er jo ikke nogen, der kommer til at sidde og kigge på de optagelser i... Kom herover. Nej, jeg ved da ikke. Så lad mig mærke, om du har kokain op i dit numsehulshul. Altså, Kirsten, der er jo ikke nogen, der sidder og glor... Der er jo ikke nogen, der sidder og glor på det. Det kommer, hvis der sker en kriminel handling et eller andet sted. Nej, jeg vil ikke derovre. Du skal ikke kigge på mit numsehul. Du har noget skjul? Nej, jeg har ikke. Hvad er så problemet? At jeg ikke vil have, at du kigger op i mit... Der er der forskel på, om du kigger på mit ansigt, og om du kigger op i mit røvhul. Du har da ikke noget. Nej, men altså, det kunne da være, at du var ude og bolle en eller anden luder på Nørrebro, som du helst ikke ville have, at blive opdaget af en eller anden, og så bliver du efterforsket i forbindelse med, at du har anmeldt cykeltyv for et eller andet, og så siger du været på Nørrebro på det tidspunkt. Hvor ved I det fra? Ja, men nu er du jo ikke en politimand, vel? Kom her, lad mig se dit sfinkter. Fordi du er ikke politimand. Du skal ikke stikke fingeren op nogen steder. Jeg skal da sige, at der er kokain derinde. Jamen altså, hvis du er politimand, så vil jeg da sige, okay. Vil du det? Ja. Altså... Nå, okay, så hvis jeg skaffer en politimand herind. Nina, vil du være ude og finde Dan Bjergård fra politiet? Nej, nu stop nu det der. Nå, men jeg har en mistanke om kokainbesiddelse. Jeg vil da gå ud og sige det til ham. Ej, okay, rolig nu. Man må leve op til sine principper. Men hvorfor fanden...
nu er det der igen. Hvad for noget? I to. I holder bare sammen i alt. Nej, men jeg kan gøre det, eller Dan kan gøre det. Jamen, der er ikke nogen, der kommer til at gøre det. Nå, okay, så du vil gerne have det private røvhulshul? Ja, jeg vil. Nå, okay, så du har sådan noget skjult. Nej, nu går vi i gang med cirkelargumentationen her. Nej, jeg har ikke noget skjult, Kirsten. Nå, okay, hvorfor vil du så ikke vise os dit røvhulshul? Fordi der er ikke nogen grund til det. Jeg har ikke noget op i det. Er du sikker? Ja, jeg er sikker. Nå, men det kan du vel bare bevise så? Det er langt ud, det der. Så kom. Det... Så du vil leve op til din standard. Kom herover. Nej, jeg vil ikke. Så du vil ikke? Så du har altså noget at skjule? Jeg har ikke noget at skjule. Så bevis det. Altså, du stopper ikke, før du ser mit numsehul. Er det det? Ikke bare ser. Nej. Ej, der må være grænser. Nej, hvorfor? Jamen, det okay. Du har en pointe. Så kom herover, Nej, du har en pointe. Jeg er også imod ansigtsgenkendelse. Nå, okay, fint nok, så kan vi komme videre. Jamen, det er noget værlort. Man kan også sige, har man ikke ret til et privatliv? Altså, der må jo være en grænse et eller andet sted. Ja, tak. Ja. Okay. Altså, ellers er det jo glidebane også, ikke? Så ender det jo netop i en situation, hvor, at man kommer ud i, at man skal vise sit numsehul, for nogen man ikke har lyst til. Og der er jo nødt til at... Altså, man er nødt til at have nogle principper, for fanden. Vi er fandme nødt til at have de principper. Det er et retssamfund, ikke? Er det? Har jeg ret? Ja. Men så holder vi fri i morgen. Altså, jeg skal selvfølgelig lige være færdig. Altså. Ja, du klipper det bare færdigt, ikke? Jo. Fordi jeg skal lige have ordnet det med den her mikrofon, jeg skal have. Jamen, altså, sæt en post på den. Hvis der er over 10, så er den på auktion. Du skal også lige hive den post i dag, du har sat. Jeg har altid fået den mikrofon, jeg læser nyheder i. Det er ikke en del af det system, som du har lavet. Jamen, det er et nyt system. Prøv at se, hvor heldig jeg var. Årets radioprogram 2016. Jeg var den første, der satte en dymo på den. Det er prisen fra Pri Radio. Kan du huske det? Nej. Kan du huske det? Nej. Den vandt vi jo. Ja, du vandt den. Men... Altså, alt den her svælgen i fortiden. Så kom dog videre, for fan i helvede. Det er da historie. Er det? Ja, det er det da. Er det virkelig det? Pri Radio. Pri Radio, hvor jeg bevarer sådan en infantil, incestuøs organisation. Om jeg vil overhovedet være noget som helst med det at gøre. Nå, men fint. Så sætter du ikke en dyme på den. Nej, det kan jeg fandme love dig for. Jeg skal ikke have nogen dymer på den. Det er parti, de skal se på, det der. Hvad siger du? Jeg skal det er den. Så frygtelig ulækkert at se på. Den faldt af, den der. Den faldt simpelthen af. Jeg sætter en dyme på. Hvad var det, der faldt af? Der faldt bare lige nogle gule post-it-sider der af. Jeg sætter en dyme på i stedet for. Hej. Hej, Allan. Jeg har siddet rundt og set dymer på noget. Ej, det var post-its, men altså... Jamen, det duer ikke mere nu, åbenbart. Hvad? Vi er på dymer. Vi kører efter dymerreglen nu. Dymer? En dymo, Allan! Det er... Du skal komme til mig. Det er mig, der har dymermaskinen. Altså, er det ikke... Altså, er det vaskemiddel? Nej, det er ikke et vaskemiddel. Det er en Du behøver ikke fortælle om det. Det er en selvklæbende strip, hvor man kan skrive en tekst på. Det er ikke alle, der behøver at vide noget om det. Jeg har taget akvariet. Med hvad? Med hvad har du taget akvariet? Altså, hvad mener du? Jeg har sat mit navn på akvariet? Ja, men har du en dymo på det? Nej. Det har du så ikke, fordi det er mig, der har dymoen. Nå. Men jeg vil så godt... du kan ligesom bare... Nej, du kan ligesom bare beslutte, hvad jeg skal have så. Klokkeklar. Hvad er du jo speaker, så har du 2 dymoer. Ja, det er det, du har. 2 dymoer. Og du sætter den ene, den er på akvariet, hvad er den anden? Det er ligesom at spille Matador, man 5 år i det her. Jamen, jeg vil gerne have hele væggen derinde. Det kan man ikke sige. Det kan jeg da. Nej, du sagde, jeg havde 2. Ifølge hvilken regel? Det vil jeg sige, Allan er ret i. Du har ikke specificeret mig, at det ikke må tage i øre. Jeg vil gerne have helt, det er fordi den buer der var kaffemaskinen er i. Der får jeg så også med jo. Ja, altså, så du får alle billederne med af medarbejdere? Ja. Nej, Allan. Fordi folk har jo skrevet deres navn. Det bliver mange penge værd. Ja, lige præcis. Alle de autografer der.